For det foodies. Tror du det? Det ser fint ud. Du kan en vel. Ja, jeg filmer jer. Skal jeg tage mine solbriller af? Du gør lige så du vil. Det ligner lidt en... Lidt akavet overlag. Det er meget mørkt. Jeg ved ikke, hvor meget man kan høre på grund af alle de her chikader. Men i dag har været en helt vild dag. Anden dag i Japan. Jo, så vi har i dag haft sådan en rundtur i lokalområdet. Her til aften er vi ude at spise. All you can eat and drink. Hvor man det bliver stegt, og man får alt man kan drikke. Og så har vi været ude på karaoke bar. Og det var det sjoveste, det hyggeligste i verden. Og det var 2 timer, og alle var bare godt humør op at køre. Og nu her til aften, så er de flere, eller faktisk næsten alle, bortset fra mig, er taget til Shibuya for at party videre. Men ting er, togene, de stoppede altså med at køre for 5 minutter siden, og de kører først igen om 5 timer. Så jeg ser dem igen i morgen tidlig, i klokken 6 i morgen. Og jeg har ikke sovet min jetlag ud. Jeg har sovet 6 timer de sidste 2 døgn. Sov 1 time på vores rejse, så jeg er bumpet. Jeg skal have det overstået, og jeg skal sove min jetlag ud. Så nu er det blevet den 1. oktober, og jeg er blevet hjemmefra for en pakkekalender for 2 af mine venner. Og der er nogle stykker der her, så de kommer til at komme den første i hver måned, får jeg lov til at se til hende. Og selvfølgelig, det første man savner på en god lang tur til udlandet er lakrids og sådan lakrids. Og det sjove er faktisk, at i forgårs snakkede vi med nogen om, det går vildt godt at lakrids med eller sådan. Så this is the good shit. Det her det er mit great setup for min unpacking kamera. Promptet op af en kiks. Men så stod der, at så blev der taget træer fra hele den grund. Altså der var træer fra alle sine steder. Er det bare en kigge? Ja. Det er sådan Bro. Nothing. Let's go. Yes! Er det Kirby? Nej, Hvad er det her? Det er Kirby. Er det Kirby? Det er Kirby. Nå, den. Det er 100 kroner eller sådan noget, vi har brugt på 100 kroner udelukkende på den der maskine. Det kan være bare fordi jeg er i et andet land. Og så er alt er sejt, når jeg er i et andet land. Det shit is Det her, det er riskoer. Det er en touch af riskoer. Det er den, som alle, som der skal være super gode. Er den god? Det var den, som jeg havde hørt, skulle være fucking god. Jeg skal smage de der billeder. Hvad for nogen? Ej, jeg stod helt sådan. Den er en perfekt karakter. Lige præcis hvad det er. Jeg har hentet den anden skole også i. Ja. Hvordan, altså den her? Vi kan blive det sidst. Du skulle måske om det. Det er vist en meget tydeligvis af din fejl. Hvis du tror det 5 år. Hallo. Hey, der er de her go-karts. Film duden, der filmer. Der står den her.
Du kan få den her i hvert fald. Der er sådan 6-7 tilbage. Okay. I var også meget on time, jeg så du ringede, jeg ved ikke, at tage den. I nat, da den begyndte at lade piste. Creator-typen. I læser har jeg ikke fået lige så meget, som jeg fik før. Den er mindre, der er mindre i den her.